Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der har vi vores hund Sia med, og hun har spurgt mig, må jeg ikke komme med på en video? Så sagde jeg, ja, det må du godt. Og så får vi lavet en video med i dag, og så kan vi vise, hvad hun kan. Hej, jeg vil vise, hvad Sia hun kan. Sit. Dit. Dit pote. Dit. High five. Dit. Dæk. Dit. Og det var det. Og nu vil vi prøve at kaste den, hvor hun griber den med munden. Hvor er du dygtig? Ja, du er så dygtig. Hej, tak fordi I så videoen. Husk at smide et like. Og subscribe. Og så ses vi i næste video. Nu kommer der lige lidt billeder af Sia.